Det kan være rigtig svært at lægge sin livsstil om for at få et vægttab. Fordi når det er, vi er overvægtige, og det kender jeg fra mig selv, så er det jo sådan set vanerne, der pludselig har magten over os. Med det her online forløb, som jeg har lavet en version på 6 uger og en på 12 uger, powerkuren, så lærer jeg dig stille og roligt at lægge de dårlige vaner på hylden, og også erstatte dem af nogle nye og bedre vaner. Og det foregår med små skridt. 6 ugers forløbet og 12 ugers forløbet er til dig, der ønsker et varigt vægttab og gør op med alle de usunde kostvaner, du måske har fået igennem dit liv. 6 ugers forløbet er til dig, der skal tabe under 10 kilo, og 12 ugers forløbet er til dig, der skal tabe plus 10 kilo. Du kan læse mere på lenehansson.dk, så kan du se, hvordan jeg har sat modulerne op. Det er et online forløb. Du foretager det i dit eget tempo derhjemme, og med mig på sidelinjen, for du kan altid skrive til mig og få lidt hjælp undervejs. Prøv powerkuren, hvis du vil have succes med dit næste vægttab, dit sidste vægttab, fordi det her det er vejen til et varigt vægttab.